til Torben Frank og Solas koncept. Vi har 4 ryttere tilbage. Den næste er på banen. Det er ved start nummer 34, Lars Christian Berge fra Norge på Oslo-ferien. Der vil jeg sammen nummer 54 fra Norge, Lars Christian Berge, riding Oslo-ferien. Den næste her er 12-årige hoppe efter Doriane, der vil sætte sig går frem. The 6 specialist riders to be ready for the prize giving ceremony. Det skal bede de 6 bedst placerede ryttere og holde sig orienteret og være klar til præmieoverrækkelsen. I øjeblikket er top 6 som følger. The current top 6 is Henrik Jan Schuller from Holland, Imre Tackett from Holland, Cecilie Tofte from Denmark, Søren Jakob Petersen from Denmark, Jørgen Larsson from Sweden, and Tina Lund from Denmark.